Okeanis er et helt nyt og meget lækkert lejlighedshotel med supergod beliggenhed tæt ved Agiapostolis fantastiske strande. Stedet har stor flot pool med dejlig solterrasse. Baren og restauranten tilbyder snackmad og drikkevarer. Alt i alt et rigtig flot sted. Man bor i en, to eller treværelses lejligheder, som er rummelige og velindrettede, hvor stort set alle vender mod det flotte poolområde. Mod tillæg er der mulighed for toværelses lejligheder med egen pool. Vil man forkæle sig selv med høj standard og supergod beliggenhed, er Okeanis et rigtig godt valg, også for børnefamilier.